Hej folkens, velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som der er der, Mr. Forsing. Og whoop, fucking whoop, vi skal til at åbne et keyboard. Jeg har fået den her lille sag sendt til mig af Cooler Master, fordi det synes lige, kan du ikke lige tage og kigge på det her? Og jeg har sådan set fået besked på, at jeg ikke behøver at sende det tilbage. Så derfor har jeg lavet en giveaway sammen med min sammen med en mus. Jeg også har unboxet her på kanalen, Sonop 2. Og når jeg har lavet den her video her, så skal jeg simpelthen have fat i så skal jeg have fat i PostNord, eller Post Danmark, som det hedder. Og så bliver det sendt ned til en heldig sop, som blev trukket på streamen. Og ja, så tager vi simpelthen derfra. Men skal vi ikke bare se at komme i gang? Okay, hvis det er sådan, vi starter ud, så må jeg sige, indpakningen, den er virkelig lækker på det her. På det her tastatur. Jeg synes virkelig, den sælger den godt. Fordi da jeg sådan fik den ind i døren, der tænkte jeg sådan, okay, det ser faktisk lidt sweet ud. Men jeg er altså godt nok lidt overrasket over, hvorledes at den ser ud, når jeg så endelig får den pakket ud. Men nu ser vi, hvordan det går. Jeg kunne godt nok være ked af at skulle smadre kassen helt. Jeg vil gerne have den så pæn ud, når den når frem til sin bror. Men nu må vi se, der kom den simpelthen. Okay, som I kan se herinde, så er den godt dækket til, ligesom Cooler Master, de ellers plejer at have deres ting. Så ja, lad os prøve at se, hvad der ellers gemmer sig deri. Simpelthen sådan en pæn lille pose her er keyboardet gemt i, så det er fedt. Og så ellers, så er der vist ikke så mange andre ting. Altså vi har sådan en lille manual, en brugerforvirring. Og så har vi alt muligt andet her. Vi har en op til en USB-ting og et eller andet til at hjælpe med at skilte mad, tror jeg. Det ligner sådan lidt en mini-USB til noget mobilværk. Så det er nok den, man sætter til, altså for at få tastaturet til at sætte til. Men i hvert fald, jeg lægger lige kassen væk her. Og så kigger vi simpelthen på svinet. Her har vi så tastaturet, og som I sikkert har lagt mærke til, så er det en L-model. Og L-modellen, den fås med, at der er dem her numlock på her. Der er nemlig også en S-model, og der er det stort set næsten det samme, bortset fra det her. Stadigvæk, altså jeg personligt elsker at have numlock, især når jeg sidder og laver udregninger eller noget, så er det altså rart, at du med højre hånd bare kan sidde og taste herover. Men det er hver sin smag, for jeg ved, at der er rigtig mange gamere, der faktisk foretrækker, at deres keyboard er smalt. Men i hvert fald, den ser rigtig lækker ud, som I kan se her. Så knapperne, de er sådan, det er lidt svært at beskrive, men det er ligesom om, at tastaturet, det bøjer. Jeg ved ikke, om I kan se det, hvis jeg gør sådan her. Så kan I godt se, at det sådan bøjer lidt ud her, og alt muligt lækkert, der så gør, at du garanteret har, hvis jeg ikke tager meget fejl, så ligger det godt i hænderne. Ja, det gør det. Det ligger meget godt i hænderne. Simpelthen fået en lille tang med, som jeg snakkede om, og jeg tror, det er noget at lade til at hjælpe med, når man skal gøre sit tastatur rent, så du ikke sidder, som jeg gør, med sådan en kniv her, fordi du kan virkelig, virkelig ødelægge dit keyboard rigtig nemt, hvis du kommer til at gøre det en lille smule for hårdt. Så det er måske smart nok. Hvordan og hvorledes den sådan skulle virke, det ved jeg ikke. Den er sådan lidt ned her, så ja, det ved jeg ikke. Det vil jeg lade julefarve om, som der har vundet den her. Sådan der. Jeg har fået pakket den her op, som er, som I kan se, der sådan er næsten til en mobiltelefon, og så USB i den anden. Så det vil sige, at du kunne vel sådan set bruge en oplader, hvis det skulle være. Men ja, de har simpelthen på bagsiden her, der har de bygget sådan, så ledningen kan gå op her, og så kan det enten gå den her vej, eller det kan gå den her vej. Vi kan lige prøve at sætte det i, og så kan I se, hvad det er, jeg mener med det. Okay, nu sidder ledningen simpelthen i, og så er det så, at man kan gøre det nemme, og det er simpelthen at sætte den i her i hullet her, og så kommer ledningen så bare lige op her, og du kan lægge den ned, uden at den sådan vipper, fordi at der er en ledning her. Derudover er dit setup sådan lidt anderledes, for eksempel min computer, den sidder her til højre for mig, så det vil sige, at hvis jeg skulle have den på, så hvis det er sådan, at jeg så bare lod den køre her stille og roligt,
presse godt ned her. Bum. Så igen, så vil ledningen, den vil simpelthen komme ud på min højre side og være klar til at gå ned i computeren. Og sad den til venstre, så var det simpelthen bare den anden vej. Og det er altså mega smart. Jeg har nu sat noget lys på alle taster, som I kan se, så det er meget... Altså, det er virkelig lyst. Vi har mit Logitech-kamera her. Hvis jeg, sådan, jeg går herned til min telefon, som har et andet kamera, så vil I også kunne se, at her, der er der altså bare virkelig, virkelig meget lys i. Og det må man altså give Cooler Master på deres tastatur, at der er så meget lys. Men det, som jeg så gør for at skifte ting, det er simpelthen ved at holde FN nede, og så trykke Mode. Så kan I se, så kommer der nogle andre farver. Og igen... her, og så videre, der er virkelig meget at lave, der er virkelig, virkelig, virkelig mange ting at lave, og så vidt jeg har forstået, så er det også sådan en tastatur, hvor du faktisk kan spille Snake på tingene, men jeg har ikke fundet ud af, hvordan man gør, det var bare noget, jeg har hørt rygter om, men i hvert fald et rigtig fedt keyboard, og til prisen, jeg tror nok, jeg så den her model til omkring 900 kroner på komplet. Så det er jo ikke, fordi det er så slemt. I hvert fald ikke med det her. Og så sådan, når man tænker på, hvor godt det egentlig ligger i hånden. Og ja, har man spillet på det i dags tid, så har man nok vendt sig til, hvordan og hvorledes, at det ligger i hånden. Så ja. Jeg vil i hvert fald... Jeg er sådan lidt ked af, at jeg sådan har sendt det afsted, må jeg godt nok, eller jeg har givet det væk, fordi jeg kan virkelig godt lide de farver her. Deres kontraster. Det synes jeg virkelig, de har gjort et rigtig formidabelt stykke arbejde. Men nok om det, jeg vil simpelthen få sendt den her afsted til julefar, som var så heldig at blive trukket ud som en vinder på min stream. Da det var dengang, at jeg havde 5 års jubilæum, ja, der gav vi simpelthen det her væk. Men i hvert fald, jeg håber på, at du kunne lide den her video. Den eneste, der er blevet lavet til, det er for at vise det her keyboard frem. Jeg er ikke blevet betalt eller noget for at sige det. Men jeg er i hvert fald glad for, at jeg viste frem, fordi jeg synes virkelig, at det der lys der, det er porno. Det synes jeg virkelig. Men i hvert fald, kunne du lide den her slags video, så giv lige videoen et like. Kunne du ikke lide den, så giv den et dislike. Men skriv lige ned i kommentarerne, hvorfor du disliker. Og så håber jeg på, at du ser med næste gang. I hvert fald, indtil næste gang. Hej hej!